Der får vi Isabella og Freja med igen på min film. Husk at like alle mine film ude på min YouTube med mine to kaniner, Isabella og Freja. Helt op på 11.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mente med det samme, når I får tid til det. Så det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og nu kan I lige få lov at se Isabella og Freja. Hvad søde de er, Isabella og Freja. Og i aften kommer der julekalender på TV2, og det skal jeg se. Og det glæder mine kaniner, så Isabella og Freja så også til at se julekalenderen på TV2. Og Freja, hun er i gang med at vaske Isabella. Så nu ved I også det. Og mine to kaniner, Isabella og Freja, de er meget glade i dag. Und tirsdag, fordi at de skal med på arbejde. Så nu ved I også det. Og sådan der. Så får vi dem lige med igen. Isabella og Freja. Nu går lige sådan der.